Nu vil jeg præsentere også en, der har været med i 100 år til vores høringer lige fra starten. Vi har 20 års jubilæum faktisk nu. I år 20 års jubilæum. Ja. For de her høringer om hash, hop og kultur. Det er så overlæger psykiater Henrik Rindum. Brugerråd til unge, mens cannabis er illegalt, er titlen. Værsgo. Ja, jeg er glad for endnu en gang at stå her og fortælle jer lidt om min hverdag, som jo primært er i stofrådgivningen, hvor jeg arbejder med de helt unge fra 14 til 24, som langt, vi arbejder med alle rusmidler, også heroinmisbrug blandt de helt unge. Jeg havde en 16-årig for nogle tid siden i stofrådgivningen, som var på heroin. Og jeg spørger ham, sig mig, hvordan delen får du råd til at være på heroin? Det ville han ikke rigtig lige i starten fortælle mig, men så til sidst kom det jo frem, at han solgte kartoffelmel som heroin nede i gaden. Og jeg sagde til ham, du er godt nok ikke ked af det. Du får da så mange tæsk, der kan ligge på dig, når de opdager, at det er kartoffelmel, de har købt. Hvorefter han sådan lidt undskyldende sagde, men jeg sælger kun til svenskere. Det mente han måtte være den store undskyldning. Jeg må til gengæld sige, at det, der fylder rigtig meget i stofrådgivningen, det er jo hashforbruget blandt de helt unge. Og hvorfor er det ikke smart, når man prøver at takle sine problemer med hasrygning? Hvis man bruger hasen til at feste på, så har rusen en afslutning. Hvis man bruger has til at få det bedre på eller mindre dårligt, så er der oplæg til et dagligt forbrug. Og hvorfor er det mere skadeligt for de unge end for os ældre? Jo, det er det, fordi nu får I lige lidt biologiundervisning her. Vi bliver født med en hjerne på størrelse med en knyttet næve. I den hjerne, der er alle de nerveceller, der er til rådighed resten af livet. Man skal så stille sig det spørgsmål, hvad sker der egentlig i den hjerne, når hjernen den vokser og bliver på 1,5 liter, som den gennemsnitlige voksne hjerne er? Jo, der sker det, at de enkelte nerveceller, de begynder at lave forbindelser med hinanden. Der bliver lavet det, vi kalder et neuralt netværk. Et af de første neurale netværk, der udvikles, som de fleste af jer nok har stiftet bekendtskab eller har set hos børn eller børnebørn, eller hvem de nu har haft kontakt med, der er nyfødte. Det er netværket, der efter et års hårdt knoklen for det nyfødte barn med arme og ben til sidst kan stå i kravlegården og holde fast med to hænder og lige stå op. Lidt mere træning, så kan barnet også slippe med hænderne og holde balancen i nogle få minutter eller få sekunder, inden man ryger baglæns og sætter sig på den våde ble. Til sidst kan de stå på et ben og sætte det ene ben foran det andet. Efter et års knoklen kan de begynde at gå. Og lidt senere, så kan de sørge med også finde ud af at løbe. Og til sidst kan de stå på et ben og vinke med begge arme, uden at miste balancen. Det er udbygning af det neurale netværk. Det er fra vi bliver født og indtil vi når omkring 30 års alderen, at hjernen er optimalt gearet til indlæring, til udbygning af neurale netværk. I den situation er det, hvor hjernen er mest oplagt, mest gearet til indlæring, så er det ikke smart at udsætte børn og unge for indlæring af afhængighed. Og så er det stort set ligegyldigt, hvilken rusmiddel vi taler om. Og når vi går lidt videre, ja,
så er det jo sådan, at når vi først er blevet egentlig afhængige, så kan det være kanonsvært at komme ud af. Der er forskellige stoffer, der har forskellige afhængighedsskabende virkning. Efter jeg havde røget 5 pakker smøger i teenagealderen, der var jeg dybt nikotinafhængig. Det er jeg stadigvæk. Jeg røg min sidste smøg den 12. december 98. Det var omkring kl. 20. Det er ufatteligt. Det er ufatteligt, så lang tid og så stort et knoklen det er at skulle slippe af med sin afhængighed. Og jo yngre vi er, jo mere og jo lettere udvikler vi afhængighed. Jeg er nået til det kedelige resultat og den kedelige erfaring, at jeg ville ønske, at alle unge mennesker kunne holde sig fra alle former for rusmidler til efter det 20. års fødselsdag. Og det gør jeg ud fra, at det er nemlig sådan. Jeg ved ikke, om vi kan lave den her lille undersøgelse herinde. Måtte jeg prøve at se, hvor mange af jer herinde har prøvet at ryge tobak? Gider I ikke rejse op? Gider I ikke rejse op? Ej, hvor er det dejligt, hvor er det dejligt. Nu kan jeg ikke se dem, der sidder ned. Tak. I må godt sætte jer ned. Må jeg ikke godt se de af jer, der prøvede at ryge tobak første gang, efter I var fyldt 20 år? Nå, der var ikke nogen. Jeg kan sige, normalt er det sådan 4-5%, 3-4%, der prøver at ryge tobak efter det 20. år. Det er netop fordi, efter 20-årsalderen, der er frontallapperne, vores direktør, så veludviklet, at man udmærket godt ved, det er ikke smart at komme røg ned i lungerne. Det er det altså ikke. Dermed ikke sagt, at hash er mere skadeligt end tobak. Det er ikke det, jeg er ude på. Jeg vil egentlig nemlig godt vise jer en opgørelse, som professor David Nutt har lavet over i England. Og den er offentliggjort i The Lancet. Og nu skal I se. Det jeg prøver at vise jer her, det er, hvordan stofferne... Ja, det er måske svært for jer at se, men den... Ja, det er lidt svært. Den blå søjle, som I ser, som er den øverste stykke. Og så er der en rød søjle nedenunder. Den blå søjle, det er, hvor skadeligt rusmidlet er for os som mennesker. Og den blå søjle, eller den røde søjle nedenunder, det er, hvor meget rusmidlet skader samfundet. Den suveræne topscorer er alkohol. Det er ikke fordi alkohol er det, der skader os mest som mennesker, men det er uden sammenligning det stof, der skader os mest som samfund. I ulykker, i dødsfald, i sygelighed, på alle måder er det enormt belastende for samfundet. Hvis vi tager de 5 første stoffer, som er alkohol, det er heroin, det er kokain taget som crack, det er amfetamin, og det er ren kokain. De 5 første, de er de værste. Nummer 6 er tobak. Kan vi pege med noget? Der har vi tobakken. 2, 4, 6. Først, kan du ikke lige pege på cannabis? Den ligger på 8. plads, 9. plads. Ja. Det er utroligt, at det stof er
skulle være meget mere farligt end de fem første, som til sammen er lige så farlige som alle resten til sammen. Nu vil jeg nødig have, at der er nogen af jer, når I ser på den der, tænker, hvad er det for et stof, der ligger som nummer 20? Ja, det er psilocybinsvampe. Og nu vil jeg da være meget ked af det, hvis det er sådan, at I tænker, i aften skal vi sgu alle sammen være på svampe. Det kan da ikke være farligt. Jeg kan desværre ikke sige noget positivt om nogen af dem set ud fra et helbredsmæssigt synspunkt. Fordi det, jeg oplever, det er, at alt for mange af vores unge mennesker, lad mig lige minde jer om, vi har en, der dør om ugen under 30 år på grund af leg med de her stoffer. En om ugen, det er fuldstændig urimeligt. Det er helt urimeligt. Vi slår flere ihjel på stoffer, end vi gør i trafikken. Og hvorfor er det, de dør? Det er på grund af uvidenhed, hvad det er, de ligger og leger med. De ved ikke, fordi vi jo for det første ikke må lave nogen. Vi kan jo ikke gå ned og få testet om vores stoffer, hvad det er, vi rent faktisk køber. Der er ingen kvalitetssikring her. Det er den ene ting. Og den anden ting er, at hvis man begynder at lege med de her stoffer, uden man ved, hvad det er, man har med at gøre, så kommer man galt afsted. Jeg var senest sidste år i sommer, om sidste sommer, var jeg ude for to drenge, der sad i en lejlighed på tredje sal og hyggede sig med svampe. Storebror får det dårligt. Han er helt sikker på, at der er nogle dæmoner på vej. Han bliver psykotisk. Han tror, at der er nogle dæmoner på vej op efter ham, og han springer ud fra et vindue på tredje sal, og det dør han selvfølgelig ikke. Så samlet set kan man sige, at det der er, der er ikke noget af det, der er godt, hvis man ikke ved, hvad det er, man ligger og leger med. For nu at komme tilbage til Hassen lige her til sidst, så vil jeg sige, når nu politikerne så rigtig så gerne vil gøre noget for at få hashforbruget nedbragt her i landet, så skulle de tage og gøre noget mere for de helt unge, som jeg sidder med i dagligdagen, og som psykosocialt har det rigtig dårligt, og som oplever, at hassen er god at slappe af på, den er god til at falde til ro på, den er god til at sove på, når man ikke kan falde i søvn for sit tankemylder. Det er den vigtigste årsag. Den anden, det næst vigtigste for de her unger, det er, det gode ved hassen er, at når man ved, hvordan man skal ryge, så kan de voksne ikke se, vi er skæve. Så kan man nemlig sagtens møde til første time i skolen og sidde og stene nede bag i, hvis man bare har røget sin joint en halv time til tre kvarter før. Det er den anden gode grund. De voksne kan ikke se, vi er skæve. Den tredje og sidste gode grund, som de har lært os, det er, og det er nok den sørgeligste, det er, at de voksne kan bedst lide os, når vi er skæve. Når Jens har fundet ud af, at han kan sidde stille i timerne ved at ryge en joint om morgenen, og bare en lille etsmøjs joint til frokost i det store spisefri kvarter. Ja, når han så har siddet der stille og roligt nede bag i timen i de sidste 14 dage, 3 uger, så kommer læreren og siger til Jens, hvor er det dejligt at se, du er faldet til ro i timerne. Hvis du bare var lidt mere med, så skulle du nu også nok få din 9. klasses eksamen. Det er sørgeligt, at når nu den kære justitsminister står og siger, at han vil så gerne gøre noget, så skulle han tage og gøre meget mere for de unger, som vi har, der går rundt og har det psykosocialt rigtig dårligt. Lad mig slutte af med, at det kan godt være, at minus gange minus giver plus i matematikken. Men børn, der har det dårligt, der bliver behandlet endnu dårligere gennem kriminalisering, de får det altså ikke bedre. Man skubber bare til det læs. Så må jeg ikke opfordre til, at vi tager os bedre af vores unger. Tak skal I have. Tak til Henrik Rindum.